Velkommen til smagsprøver fra Apostlenes Gerninger. Vi er i kapitel 21. Og kapitel 21 er et kapitel, som afslutter Paulus' rejser som en fri mand og bringer ham til Jerusalem, hvor han vil blive taget til fange, og hvorefter han ikke inden for historien i Apostlenes Gerninger længere vil være fri og i stand til at bevæge sig, hvorhen han vil. Han har sagt farvel til bekendte, til disciple og til ledere fra Efesus og andre steder. Og der fortælles i kapitel 21, at det var et svært farvel. Udtrykket er oversat fint på dansk, da vi havde revet os løs fra dem. Det var emotionelt, og det var svært. Så fortælles der, at de sejlede fra Kos til Rhodos til Patara. De fandt et skib, der skulle til Fønikien. De gik ombord og afsejlede. Da de havde fået Kypern i sigte og var kommet syd om øen, sejlede vi, fortæller Lukas, mod Syrien og kom i havn i Tyrus, for der skulle skibet losse. Og her blot en enkelt lille bemærkning. Det er, at man ikke dengang sejlede passagerskibe i vores forstand. Man rejste med fragtskibe, og fragten skulle læsses. Man betalte for sin tur, man skaffede selv den mad, man havde at bruge for. Også i Tyrus møder Paulus disciple og taler til dem, og han bliver af ånden gennem profeter advaret om, at det ville være farligt for ham at gå til Jerusalem. De fortsætter, der står i vers 7, og fra Tyrus nåede vi til Ptolemais, og dermed endte sørejsen. Vi hilste på brødrene og blev hos dem en dag over. Ptolemais, Akko, eller i dag Akra, tæt ved Haifa. Brødrene er her en betegnelse for hele menigheden. Det er altså en, hvad vil jeg sige, det er en universel eller unisex, det dækker alle fælles betegnelser for både hankøn og hønkøn. Paulus sejler så videre. Det er stadigvæk en rejse, der foregår beskrevet med en vis hast. Og efter flere oplevelser når han så i vers 15 til Jerusalem, og fra kapitel 17, så bliver beretningen pludselig fortalt meget langsommere. I de følgende kapitler, fra kapitel 21, vers 17 til 23-35, hvor Paulus forlader Jerusalem. I disse kapitler foregår begivenhederne på en periode af kun 2 uger. Og Lukas bruger 1800 græske ord sådan cirka til at fortælle det. De foregående begivenheder, hans rejser, har fundet sted over en periode af skillige måneder, og på det har han kun brugt 1000 ord. Det siger noget om den betydning, Lukas tillægger begivenhederne i Jerusalem i Paulus' erfaring og i beskrivelsen af Guds ords fremgang i ikke bare Jerusalem, men fra Jerusalem til Rom. Paulus møder brødrene, og det viser sig hurtigt, at brødrene i Jerusalem, de er først og fremmest optaget af deres lokale problemer med, hvordan de vil blive opfattet af jøderne i Jerusalem. De forsøger at stå på god fod med de jødiske ledere. Og de er derfor bange nu, Paulus er kommet, fordi Paulus har tidligere været kendt for at skabe splid. Og han har jo tidligere været i Jerusalem, hvor han for ikke at blive dræbt, som Stefanus, måtte sendes ud af byen. Så nu gør de det modsatte, siger til Paulus, nu må du vise, at du også er en god jøde, hvad han jo også var. Men de overtaler Paulus til at gå op til templet og bringe et offer, måske aflægge en ed, og tage nogle andre med sig, som kan gøre det samme. Og de forventer, at Paulus skal betale for det, hvilket blandt andet er med til at give os et fingerpeg om, at Paulus, opvokset i Jerusalem, er god slægt, formentlig har haft adgang til penge, som var hans egne. Han var ikke ludfattig, men her må det forventes, at han betalte. Og fordelen med det ville være, at det ville blive registreret, sådan at så kunne man se, at han har gjort det her. Men selvfølgelig, den gode hensigt, som var sådan lidt med lunkne motiver måske, eller med dunkle motiver, den virker ikke. Der er jøder fra
adspredelse fra diasporaen, der genkender Paulus. Og så siger de, jamen vi har set ham med en hedning ude i byen, en græker, Trofimus, og han er nok herinde i templet, og så bliver der oprør. En hedning i templet, det var ens betydende med potentielt dødsstraf. Så der bliver oprør, og Paulus bliver rent faktisk kun reddet, fordi den romerske garnison opdager her, der er ballade, vi må gribe ind og skaffe ro. Og så kommer soldaterne og fører Paulus med sig og redder ham. Og kapitlet slutter med, at Paulus på trappen ind til kommandantens fort i Jerusalem, ind i borgen i Jerusalem, først er blevet taget for at være en egyptisk oprører af kommandanten, men så finder kommandanten ud af, at det er han ikke. Paulus taler på formentlig nydeligt og veluddannet græsk, og han siger, jeg er en jøde fra Tarsus i Kilikien, borger i en ikke ukendt by. Og da spørger han, om han får lov til at tale, og kommandanten tillader det. Stående på trappen gav Paulus storter med hånden tegn til folket. Man havde bestemte håndbevægelser, som man brugte for at markere, nu vil jeg tale, og nu begynder jeg. Og af en eller anden grund, så valgte forsamlingen her at tie stille og lytte, og Paulus gik i gang, og så står der, at han talte på hebraisk. Her er det rent faktisk aramæisk, det med hebraisk beslægtede sprog, som i datiden var talesprog for jøder, i de fleste jøder i hvert fald, i Palæstina, Jesus inklusiv. Og her slutter beretningen lige netop som, der skal til at ske noget mere. Men det er fordi kapitlet slutter her. Og vi ses igen, og vi går videre med smagsprøver fra kapitel 22. Tak skal I have, for I lytter.